De har bygget en galge på bakkens top. Jeg har 25 minutter endnu. Hele byen vil se, jeg bliver krykket op. Jeg har 24 minutter endnu. Jeg har sunget om frihed, vold og tvang. Jeg har 23 minutter endnu. Om lidt har jeg sunget for sidste gang. Jeg har 22 minutter endnu. De har givet mig det måltid, som jeg bad dem om. Jeg har 21 minutter endnu. Min kop den er tømt, og mit fad er også tomt. Jeg har 20 minutter endnu.